Skal vi prøve? Ja, det tror jeg. Det tænker jeg, er der en... Ja. Nå, det er der rullekorn. Skal jeg hente det? Nej. Så. Skal vi kigge? Og så derovre. Så kan du selv. Nej. Hold nu op der, hva'? Var det nu? Ej. Og du har ikke, du har stadig, du skal også bestyre den der, ja. Du har stadig en kurv herinde i skabet for jul af også der. Og påske kan du heller ikke spist, vel? Du har også lidt rundt, det der. Ja, det skal du huske. Var du heldig, hva'? Der. Ej, hvad var der mere der også? Kan du se det?